I Danmark har vi demokrati. En del af demokrati, det er ytringsfriheden. Men hvad er det? Ytringsfrihed er, at du må sige din mening, du må tegne, hvad du har lyst til, og du må også lave oprør, så længe det er inden for lovens grænser. Er ytringsfriheden altid en god ting? Ikke fordi, at for eksempel Anders Breivik, han er jo psykopat, og han kan, så længe han har ytringsfrihed, så kan han stadig sende brev ud for at manipulere med andre folks hjerner. Er der nogle eksempler i Danmark på, hvor ytringsfriheden måske bliver misbrugt? Set fra muslimens synspunkt, så kunne det også være for eksempel Muhammed-tegningerne, fordi at det ville være, altså nu er jeg ateist, men hvis at jeg troede på Gud, og så der var nogen, der tegnede Gud med en bombe på, så tror jeg også, at jeg ville blive virkelig sur. For eksempel også, at der er nogen, der siger, at Gud han siger, at du skal slå dig selv ihjel ved at bombe et eller andet sted, selvmord. Bare begå selvmord, fordi så kommer du op i himlen og får 10 jomfruer. Og det er jo også ytringsfrihed, og det er sådan lidt meget forkert. Hvem kunne være interesseret i at begrænse ytringsfriheden, og hvorfor? Diktatorer, fordi at så vil der ikke gå information videre og videre til andre folk, så der kunne ikke starte et oprør, for eksempel. Eller så kunne de ikke måske fortælle, at hey, over i nogle andre lande, der er det demokrati. Det er meget bedre end diktatur. En anden del af demokratiet er forsamlingsloven, så hvad er det? Forsamlingsfriheden er, at du kan samle i grupper eller større forsamlinger, og så kan du for eksempel diskutere om, hvorvidt at Helle Thorning gør et godt eller skidt arbejde. For eksempel. Hvad er diktatur? Diktatur er, hvis der er en person eller et parti, der bestemmer over et land eller en landsdel. Det er også, at en person vedtager en beslutning, og så er det det der, hvis han får modstand, så bliver de enten skudt eller spjældet. Er der noget positivt i diktatur? En af de fordele ved diktatur, det er for eksempel, at Putin har løftet Rusland fra fattigdom. Om det så er en god ting eller ej for omverdenen, det kan ikke siges, men det er en god ting for Rusland i hvert fald.